Her ser vi en makrofag. Vi kan se, at en makrofag er en celle, som indeholder en cellekerne, ribosomer, lysosomer, et Golgi-apparat og mitokondrier. Makrofagen angriber bakterierne. Derefter omslutter den bakterierne, så de ligger i en lille boble i membranen. Lysosomerne smelter sammen med vesiklerne og ødelægger bakterierne, og resten bliver vist i MHC2. T-hjælpecellerne kommer, som vi kan se her. I T-hjælpecellerne binder sig til B-cellerne og aktiverer dem. Nogle af B-cellerne bliver til plasmaceller, og andre bliver til B-huskeceller. Alle B-cellerne har forskellige immunoglobuliner på sig, som Y'erne indikerer, hvilket de forskellige farver illustrerer. Ved 0 kan vi se, at personen bliver smittet, og efter cirka 1 uge stiger mængden af IgM markant. Den aftager hurtigt igen efter cirka 2 uger, men antistofferne vil aldrig forsvinde helt. IgG stiger langsommere og aftager igen efter cirka 2,5 uge. Grafen for IgG stiger hurtigt efter personen bliver smittet igen. Det er fordi, at B-huskecellerne nu kender sygdommen. Personen bliver muligvis ikke rigtig syg denne gang, da kroppen er hurtigere til at producere antistoffer. Her kan vi se nogle forskellige immunoglobuliner, som er en type protein, der sætter sig sammen til antistoffer. Proteinerne er opbygget af aminosyrer. De lange kæder af aminosyrer kaldes de lange proteiner, og de korte for de korte proteiner. Det er den konstante del, der hjælper med at holde sammen på antistoffet, og den variable del varierer, så det passer til en masse bakterier, som passer til B-cellerne. Først skal vi se blod, som der findes i blod og andre kropsvæsker, og så kan vi se IgE, som er en monomer, der sætter sig på basofile granucytter og bliver til en massecelle, som der kaster giftstoffer ud på parasitter. Og så kan vi se IgA, der er en dimer, som vi finder i spyt og tårer. Og til sidst kan vi se IgM, der er en pentamer, som vi finder i blodet.